Hej og velkommen til MTB Cooking. I dag laver vi nogle rigtig lækre, helt vildt nemme, amerikanske pandekager. De serveres på klassisk vis her med ahornsirup, og lad os her vise jer, hvordan vi laver pandekagerne. Først og fremmest så blander vi nogle tørre ingredienser i en skål, det vil sige mel og sukker, bagepulver. Bagepulveret er med til, at de fluffer rigtig godt op, de her pandekager, og bliver lidt tykkere end sådan nogle tynde, normale rådhuspandekager. Så tilsætter vi vaniljesukker, vi tilsætter lidt salt, som vi bare lige kværner ned i, og så kan vi blande de her tørre ingredienser godt sammen. Dernæst så skal vi have vores våde ingredienser i dejen, og det er altså kernemælk, vi bruger. Buttermilk, som det hedder på engelsk, det bruges ofte i amerikanske pandekager. Så tilsætter vi æg, og vi tilsætter smeltet smør, som vi bare har smeltet i en kop i mikroovnen. Og dernæst så tager vi vores elpisker og pisker den her dej rigtig godt igennem. Det er vigtigt, at den er homogen og altså på ingen måde har nogen klumper i sig. Så vær ikke for nærig med tiden her. Giv den lige det ekstra gas med elpiskeren, således at du har en homogen dej. Den har godt af lige at komme bare en halv time på køl, hvis du har den tid til det. Så den lige får lov at hvile, inden den så skal stege. På vores pande her, jamen der kan vi sætte dejen i sådan nogle fine, runde klatter. Det kan selvfølgelig også være smart at bruge en blinispande her, hvis man vil have dem helt ens. Og der steger vi altså bare ved lige at pensle let med lidt olie på panden. Og give dem det her 1 minut til halvandet på hver side i hvert fald, så de får en godt gylden farve. Og brug sådan en middel til høj varme, så der altså er mulighed for at få noget gylden farve på de her pandekager. Fortsæt da dine pandekage-batches her, inden at de så kan tages af og serveres. Og som I ser, så får man altså nogle fine runde pandekager uden brug af blinispande. Så det kan lade sig gøre bare at bruge øjemål og bruge den samme skefuld mængde hver gang, man klatter nye på panden. Så serverer vi dem her rigtig stacked, som man jo nok kender det fra diners i USA. Og selvfølgelig skal vi også servere med ahornsirup, da det jo også er en del af traditionen, når man spiser amerikanske pandekager. Så vi pøser altså godt med ahornsirup på. Og her der kan det også anbefales lige at stege et par skiver rigtig sprød bacon og lægge over. Så har man jo alle sine komponenter til en god brunch faktisk på én tallerken. Vi vil nyde vores pandekager her og sige tak, fordi I så med os MTB Cooking. Vi håber, I vil like filmen her og følge os på YouTube. Så ses vi i den næste film. Hej hej.